Keepercraft. Hej så, og velkommen til, og velkommen til endnu en episode af Fængslet. I dag så spiller vi ind på Freaky World som altid, og siden sidst har jeg været lidt ude at skaffe om natten, fordi om dagen så blev jeg hele tiden slået ihjel. Og jeg har skaffet alt det her shit, som vi nu skal sælge. Alt sukker, der kommer fra sukkerrørene, nogle sten og noget, jeg har fået fra folk, der er døde, og, eller der har fået pickaxene fra, så sten er mig nogle af mig selv, og sådan noget jern og noget. Så det er perfekt. Så lad os starte med at sælge alt det her, se hvor mange penge vi får. Derudover så kan jeg se, at mine penge er steget lidt siden sidste video. Og det er simpelthen fordi, what the fuck, at hvad hedder det, og jeg ligesom har samlet nogle ting. Men lad os lige få solgt ud i alt det her. Som I ser, så vælter pengene bare ind, og det er lige præcis det, de skal gøre, fordi vi skal jo op til B-niveauet, som mange af jer har sagt, vil være rigtig fedt, hvis vi kommer op på. Og det er ligesom også det, jeg vil prøve på. Jeg har allerede de første 1.000, så mange er begyndt 49. Lang vej. Det er den hurtige, den der. Så går det lidt hurtigere, det hele. Kan man bare se, pengene de bliver stakket deroppe af nu. Der er nogle af jer, der har skrevet nogle rigtig dejlige lange kommentarer om, hvad jeg skal gøre og så videre for de hurtige level, og det er jeg utroligt glad for. Nogle af dem, der handler om, at jeg skal være sådan kriminel eller sådan noget, og det er sådan, damn, skal nu være kriminel. Men det lyder spændende. Jeg ved bare ikke helt, hvor det der black market er, folk render og snakker om. Så ligesom det, jeg lige skal have spået mig lidt ind på, hvor det befinder sig. Og så skal man ligesom, står der også, at jeg skal bruge en celle for at ligesom kunne bruge det her. Dem. Så det skal jeg også lige finde ud af, hvor jeg gør. For det ved jeg indtil videre ikke lige nu. Sådan der. Sådan har jeg solgt det hele. Perfekt. Så har vi også nogle planker og en masse mad. Det er dejligt. Altid godt med mad. Så vi har 2.500. Så spørgsmålet er, hvor kan vi finde det der black market, som folk går og snakker om? Jeg tror ikke, et eller andet sted, ikke? Så tror jeg ikke, det sådan står nogen steder. Ej, det er lækker. Det var da træls. Så tror jeg ikke, der står sådan black market. Jeg tror, det er sådan lidt gemt-agtigt, måske. Okay, ham der, han har et fucking svær. Det tør jeg ikke gå ud i. Bare sådan, han har et svær, og han skal ikke have et svær. Han burde ikke have et svær. Hvorfor har han et svær? Hvor kan jeg finde det her black market? Det burde jeg måske have spurgt jer om nede i kommentarerne. Hvor er det henne i verden? Please ikke slå. Herinde der har vi det der gambling sted. Så det er jo ikke her. Det tror jeg i hvert fald ikke det kan være. Eller er det gemt et eller andet sted måske? Hvor kan det man være? To miner går længere frem for... Okay. Kisser dermed. Spørgsmålet er, hvor er det der black market, som I skrev i kommentarerne? Jeg ved ikke, det virker lidt mærkeligt at skrive, hvor er det sorte marked? Sådan lidt. Hvor sælger jeg ulovlige ting, jeg vil slet ikke selv have dem, men bare nysgerrig. Aha, try again. Den der fælde, ikke også? Den er bare så basic. Jeg faldt for den en gang, altså, så jeg tror, jeg har brugt den et par gange nu selv. Og den virker skræmmende nok utrolig godt. Det er bare, folk tænker virkelig over det der med, at du må ikke stå på blokken, du hakker, fordi du risikerer at dø. Og det er bare sådan en af grundreglerne i Minecraft. Det er bare, hvis du ikke vil dø, lad være med at stå på den blok, du hakker. Det er en virkelig dårlig idé. Ej, ikke et eller andet. Okay. Lad os gå den her vej.
kan det der black market mon være? Altså, jeg ved på andre server, ikke også, at de placerer sådan nogle som black market sådan noget ude ved nogle toiletter og sådan noget, men jeg har ikke set noget sådan umiddelbart kunne minde om at være toiletter eller noget. Hvad mindre er det hernede? Kan der ikke noget efter mig? Der er en bot hernede. Hvad er det her? Er det bare flere celler? Sådan til mange celler måske. Au. Der er en god af. Er det hernede et eller andet sted måske? Jeg tror det ikke rigtigt. Bare slideren her. Lad os gøre det. Altså, nu har vi weeden. Altså, nu skal vi bare have resten. Åh, det var æder det med et godt sted, vi købte her. Jeg ved ikke helt, hvad det her leder at gøre. Og der har vi også noget jern. Og skal vi ligesom bare tage alt det her shit. Sådan her. Og skal vi gøre det her. Og så kan vi ligesom plante det her. Det er jo ret vildt. Okay, vi har fået tingene nu. Nu aner jeg bare ikke helt, hvor jeg skal hen med tingene, ligesom. Nu er det der problemet. Vi har fundet shit'et. Okay, der er folk derude. Jeg ved ikke, hvad man skal gøre med det her læder. Om man bare skal sælge det, eller hvad man gør med det. Tænker, vi kan tage noget seed med. Nej, vent lige. Jeg ved ikke. Lad os ikke tage noget med i første omgang. Sikkerhed. Sådan noget. Så lad os lige købe den her et godt stykke tid. Okay, vi har den 8 dage nu. Jeg skal bare finde ud af, hvor det der black market er. Vi har fået en selv. Den begyndte så. Men hvor det der black market finder sted henne, det er sgu et godt spørgsmål. Au. Chill. Market er. Jeg håber nogen er søde og svarer mig, fordi jeg ved det virkelig. Står det her måske? Det er måske sådan noget warp ned. Warp? Nej, det er i hvert fald ikke warp. Nu er vi allerede kriminelt faktisk. Det er jo ikke. Men vi har ikke nogen idé om, hvor det skal hen. Tryk for at komme til eventet The Mine. Hvad er det? Det virker ikke. Okay. Ulovlige ting. Vi har en del ulovlige ting allerede. Fedt. Hvor? Der må der være et sted, og det der sorte marked finder sted. Måske hernede? Er der noget væk det her? Det er bare sådan en kigeområde, kan jeg se. Okay.
Er det hernede? Jeg føler mig virkelig ikke klog, når jeg bare render rundt der. Jeg er forvirret og leder efter sort marked, der ikke eksisterer. Eller der tydeligvis eksisterer et eller andet sted, jo, men... Hvor det lige er, det er jo det, der er spørgsmålet. Jeg skulle tro, det var... Oh. Vi går ikke den her vej. Den nede i kloakken, der er der også selv allerede. Det var da okay fedt. Altså sådan umiddelbart ikke også, så vil jeg gætte på, at det var sådan et sted som hernede, er der vil være. Et black market. Et sort marked, ulovlighed. Nede i kloakken, men... Det virker ikke helt som der er noget hernede. Okay, lad mig lige komme op. Oh, damn. Det gik da godt nok amok dernede. Nu har vi fået sko. Okay, jeg går ikke den vej. Vi går den her vej rundt. Indtil vi kommer ind til botten her. Okay. Hvor er det sorte marked? Og må der være et sted? Kan det virkelig være rigtigt, at jeg ikke aner, hvor det er? Okay, jeg er en celle. Det er en begyndelse. Det er virkelig en begyndelse. Så spørgsmålet bare. Hvor er markedet hen? Hernede tror jeg ikke der. Okay, vi kan udelukke det her sted tydeligvis også. Det er bare tydeligvis heller ikke i kælderen. Fordi kælderen det... På den anden side, folk slår jeg en ihjel. Hvor meget ned er egentlig at se. Hvor kan det være gemt? Har jeg nogen ting ham der? Jeg begyndte at løbe tør for sted at kigge. Føler jeg lidt. Åh, hvad fuck var det? Okay, så det er ikke dernede. Lad os lede efter andre steder, der sådan minder lidt om det. Men ikke er det. Fordi det kan være det der. Ham der, han skræmmer mig lidt. Jeg er ikke helt sikker på, om han sådan bare er venlig, eller bare venter på et øjeblik, hvor han kan slå mig ihjel. Jeg synes, det er lidt svært at vurdere. Generelt fordi alle herinde, de bare lige pludselig, så får de bare lyst til at hakke en i hovedet, og så begynder de bare at dræbe en. Fordi det er så søde folk er jo. Nej tak. Jeg springer den kloak over. Står der bare en eller anden dude med et svær dernede. Okay. Tak. Tak for gratis ting, mester. Okay, det var så endnu en pickaxe. Vi har stadig de her lortesko her. Jeg vil virkelig gerne vide, hvor det der var. Fordi det er lidt det, jeg sådan skal tjene penge på, kan jeg fornemme. Hvis jeg vil have penge. Åh, fuck. Kan man sælge? Kan man home? Kan man ikke.
Så skal jeg hele vejen hen til min celle igen. Hvor er han træls. Jeg gætter på det dernede. I må lige sige til, hvis jeg tager meget, meget fejl. Og jeg er ret sikker på, at det er lige der. Nu må vi bare lige finde ud af, hvordan fanden vi skal komme derned. Kan vi gå noget? Han bare stillet sig der. Åh, det er måske ikke her. Rip. Der er det ikke, eller? Ingen udgang. Er det hernede? Åh, der. Jeg selv one weed 100. Okay, jeg kan godt fornemme, at man kommer nok ikke gennem her uden at blive slagtet lige nu. Så har jeg ikke lyst til at transportere så mange ting med mig. Men er der en smartere metode at gøre det her på? Okay, hvor vil du hen? Hvad er der hernede? Åh, brød, de sælges for ekstra. Så det er jo pis godt. Okay. Så jeg regner ud, at vi skal lave noget. Noget brød og noget wheat. Eller vi skal mest lave brød. Og så wheat, det var bonusen. Kan vi komme under her? Ja, det kan vi. Jeg ved ikke helt, om man kan slå hernede. Men jeg vil helst undgå at finde ud af det. Hvis jeg kan. Den her vej. Det lyder sådan. Absolut ikke sikker. Men det lyder ikke helt positivt. Det lyder... Okay, der er en pickaxe. Der er flere pickaxes. Flere pickaxes. Måske det her er vejen. Lad os følge efter den. Hvad fik den vej? Den her vej måske. Prøv at danne mig et overblik over, hvor jeg er på vej hen. Virker som om jeg er på vej i en eller anden retning. Så bare ikke om den rigtige retning jeg er på vej hen i. Okay. Kan vi mase os igennem her? Kan vi godt? Perfekt. Så fandt vi ud af, hvor vi kunne sælge tingene nu. Og nu har vi også nogle ting. Det må vagterne bare ikke vide. Det er tophemmeligt. Sindssygt hemmeligt. Så at vi har egentlig klaret det, vi skulle for den her episode. Det er rigtig godt. Nu skal vi bare lige finde ud af, hvordan vi end kommer ud herfra igen. Okay, så man her. Åh, det er endnu en vej ned, eller hvad? Det her. Så kommer man ned her, så... Skal man igennem den der sindssyge maze. Perfekt. Så er vi egentlig i styr på det nu. Så tænker jeg, at vi lige løber hjem til basen hernede. Hvis jeg kan. De går helt amok, mand. Så voldelige folk er. Lad os komme herned til botten. Og så er vi i sikkerhed. Og så er det bare lige den første hernede, ikke? Jo. Perfekt. Og der er allerede groet en lille smule. Så det er jo godt. Jeg tænker, at det bedste er, når man sådan logger ud og sådan noget, så tager man det med sig for at sikre, at der ikke bare kommer nogen og clear ens celle og tager hele lortet. Imens man sådan ikke engang er til stede. Det ville være lidt trist. Sådan der. Men for at kunne tage det, skal man ligesom jo have den her. Jeg er ikke næste farmer. Så laver vi en spand med vand. Vi kan sætte den der senere. Sådan der. Der er også masser af skovler og sådan noget, så det er jo også fedt. Men ja, jeg tror, at det her var det for den her episode af Fængsel. Smid rigtig gerne like.
og en kommentar med, hvis jeg har nogle tips, og hvordan synes I det gik, og er der andre måder at komme ind i det der hemmelige black market på. Ellers så ses vi forhåbentlig næste gang. God morgen, forårsgoddag og